Hej. Jeg har tænkt mig at filme et tag, og det er, jeg ved man siger det, eller Sunkist sommertag, og det er fordi, fuck. Jeg skal have et sommertag, og jeg så der sige slot, og Pernille, altså Vanilla, ja det, og jeg kommer til at stå her, kørende hen her, hvad de hedder. Den, og så er det, og to, altså, det var lidt forskellige spørgsmål, der gik op for mig. Men jeg tog også Pernilles spørgsmål, og skrev ned her. Meget grim skrift. Fordi det jeg lige gjorde, jeg kunne faktisk have filmet for 9 minutter siden. Ja. Og jeg ved godt, jeg ikke sidder uden for det her, de andre har gjort sådan noget. Men jeg ved altså ikke, jeg sidder indenfor, jeg har en hel masse grund, jeg kan ikke sidde udenfor, jeg skal computer med udenfor, så jeg kan internet udenfor og sådan noget, så kan jeg ikke, så jeg sidder bare herinde. Og det første spørgsmål er, og det kommer nok til at stå det sted på skærmen. Hvornår gik du ud af skolen, og jeg går ud af skolen den 29. gør jeg ikke? Jo, jeg var, så gør jeg ikke. Så den 28. Og den 29. Så det. Jo, jeg går ud af skolen den 29. 29. juni, så er kun 4 dage tilbage. Det hedder 4 dage tilbage. Mega fedt. Og næste spørgsmål 2 er strand eller pool, og det er faktisk meget forskelligt. Jeg kan bestemme, altså strand, det er sådan, i år skal vi på strandferie. Vi har også nu været på sommerferie. Vi har normalt været på poolferie, hvor vi har haft vores egen pool og sådan noget. I år skal vi så være sådan 80 km fra stranden, muligvis. Det er ikke langt fra stranden, så jeg ved det ikke, jeg er lidt forskellig. Det er hvor jeg skal zone mig så et eller andet strand, så jeg vil bedre sådan noget så i poolen. Skal du på nogen sommerferie, hvis ikke har været sådan en drømmefester? Jeg skal til Sardinien om ikke så længe. Det bliver mega fedt. Og Sardinien, du ved, når øl hører til Spanien, nej, Italien. Og jeg har bare det perfekte hav. Mega fedt. Slipper, så kan jeg ikke finde ud af at sige det. Eller is. Jeg foretrækker ikke is. Hvad er det sjoveste, eller, ja, det spørgsmål er, hvad er det sjoveste sommerminde? Jeg har så mange. Jeg så engang i telt med en rigtig god veninde. Så var vi så ude, og det var sådan mega varmt, så det vi gik ind, og så, det var rimelig koldt om natten og sådan noget. Men det var rigtig varmt om dagen, når man gik ind i, for det var helt sort. Men jeg har så mange, altså hvert år på ferie, når jeg havde været sammen med vennerne, når jeg havde shop, og det var alt sammen gode sommerminder. Jeg kan ikke beslutte mig. Næste spørgsmål er, bliver du rød eller brun, når du tager sol? Nogle steder bliver direkte brun, andre steder bliver rød og så brun. Jeg ved ikke, med sådan der. På armene, der bliver direkte brun. Det er mega fantastisk. Jeg tror, armene de steder er mest brun, og så er jeg på armene, jeg er mest brun på en. Hovedet, altså halsen, og så også mest af maven. Noget af benet, der bliver rød og brun. Der er nogle steder, der bare bliver direkte brun. Næste spørgsmål er, hvordan har du dit hår om sommeren? Altså sådan, tror jeg ser streg over dem, jeg har lavet. Hvordan har du dit hår om sommeren? Det er forskelligt. Jeg har det meget sat op, lidt knold, noget man kan skrive lidt krøller i, jeg har lige nu. Jeg kan også bare godt lide at det bare løst. Forskelligt, jeg vil også gerne have sol i nakken og sådan noget. Når jeg føler, at den dag var bare sådan, du skal have sol i nakken. Så jeg følger op, men jeg synes, det er rigtig rart, eller bare have sådan, ligesom her. Jeg kan ikke finde den der. Bare det pandehåret væk. Og så er næste spørgsmål er favorit sommernegl, og der er faktisk ved siden af mig lige nu. Og det er min London I Love Lasting Finish. Og det er bare i farven 270 Hotshot. Og den er nærmest bare ingenting tilbage, og jeg mener, det er mere katastrofe, jeg skal have på, inden jeg skal på ferie. Jamen, jeg har ikke så meget tilbage, mere og noget bund og sådan. Det er så nederen, men jeg skal jo sige, det man kunne se farven, ikke? Det er den smukkeste pinjefarve. Jeg har også brugt den i december. Den kan bare bruges alle års tid, synes jeg også. Og den er bare smuk, og jeg elsker dem, London Snegler. Jeg skal have så mange flere, for jeg elsker dem. Virkelig meget. No. Og så vil du tilbringe en
Vil du tilbringe en dag ude i poolen eller inden for os i Netflix? Jeg vil helt klart, det ved jeg ikke, altså, tage computeren med. Altså, jeg elsker at være ved poolen, der er bare ikke noget bedre. Men jeg vil også helt klart tage computeren med, for det gør jeg rigtig meget om sommeren. Jeg tager computeren med ud og se Netflix. Solbriller eller hatte? Solbriller? Ej, jeg kan også lige have det, men der er faktisk mange hat, der klæder mig så. Nej. Hvad er din sommersang for i år? Jeg hører rigtig meget musik, det er slet ikke det. Jeg kan godt lide Happy, men det er ikke sådan sommersang. Jamen, jeg er ikke altid sådan sommersang. Jeg hører meget forskellig musik. Nå ja. Har du en, hvad det hedder, to-do-liste for i år? Og så hvis det er, så det er nogle ting, jeg vil gerne tænke lidt på alt de is. Og jeg skal fucking træne mig den her uge, for at blive rigtig dejlig synd, til jeg skal på ferie, så ja. Men spørgsmål er, bikini, tanktops eller heldragter? Hvorfor ikke crop tops? Sikkert. Det er ikke godt lide bikinier, men jeg kan rigtig godt lide at have bikini, og så en crop top udenover. Så spørgsmål nummer 14. Must have sommer makeup produkt. Jeg har rigtig meget. Okay, ikke meget vel, men altså, jeg bruger ikke overhovedet meget makeup sommer, det kan godt blive værd. Men helt klart babylips. Jeg har også 2 andre, men jeg har liggende i skoletask. Og det er helt klart en med Surfactor i. De hvide babylips, det siger sådan, det blå og sådan noget, grønne og gule, det er Surfactor 15, så bruger jeg rigtig meget. Men generelt babylips, den her bruger jeg bare mega meget. Jeg købte min sidste weekend. Eller, du ved sådan, ikke den her weekend, jeg har været på over. Og det er den der Pink Punch og Brie. Ja. Jeg har sagt det. Min form gør den ting, ved. Egentlig meget pink, men tænker over så farveændringer. Og dufter lidt af ice tea og bubble og kommer sådan mega meget. Og så sidste spørgsmål, altså 5. og sidste spørgsmål. Hvad er din favorit ting omkring sommeren? Og det er ikke de der sommeraftener. Ja. Jeg vil lige sige bandeord om kæft, og jeg elsker sommeraftener. Jeg elsker det, bare være så længe ude på land, grille og bare hygge og være og så med vennerne bare så langt ude på natten og sådan noget, udenfor. Jeg ved, så med Emma for ikke så lang tid siden, så var vi ude til kl. 11 om aftenen. Så ja, så det elsker jeg helt klart. Jeg elsker bare det hele. Jeg elsker bare sol. Farve, det er bare mega fantastisk. Men jeg vil lige få sådan et spørgsmål. Ja. Ja. Men jeg ved ikke. Jeg har som sagt spørgsmål. Jeg kan skrive der. Så ja. Jeg snart ses igen. Hvis du kan lide den, så sammen, hvis du ikke kunne lide den. Abonner, hvis du kunne lide den. Eller, ja. Kommenter. Vi ses, hej.